Jo allesammen, der har man her, og i dag så vil jeg gerne lave en opdateringsvideo. Normalvis så ville jeg faktisk have lagt den her ud på Studenternes Veler kanal, men det har også mere med YouTube kanalen at gøre generelt, så jeg vil gerne lige holde den her også. Så, der er lige to ting, jeg vil snakke om. Det er mit liv og en form for refleksion af de her anmeldelser af YouTuber, jeg har lavet. Så første ting, det er, at jeg er blevet færdig som datamatiker. Lige nu så sidder jeg i den situation, at jeg ikke har noget arbejde. Jeg får ingen indtjening, jeg har ikke noget SU, jeg får ikke noget som helst. Så jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre lige nu, så mit liv er lidt rodet lige nu, og sådan lidt på en måde låst fast også, fordi jeg ikke ved, hvad jeg skal gøre. Fordi lige nu så sidder jeg bare her og ikke gør noget som helst. Selvfølgelig prøver jeg at søge et arbejde, og hertil det håber jeg, at I vil hjælpe mig med det. Hvis I har et eller andet arbejde for en datamatiker som mig, jamen så skriv endelig til mig, fordi jeg kan godt programmere. Og jeg kan godt finde ud af at programmere ting og sådan noget der, så skriv endelig til mig, fordi at jeg gerne vil have en mulighed for at få en indtjening jo. Så, apropos programmering, så er det også, at jeg er i gang med at programmere for nogle frivillige projekter, og jeg har nogle andre projekter, jeg skal have holdt styr på, inden jeg ligesom kan arbejde med YouTube. Det er derfor, at jeg ikke har lavet så mange YouTube-videoer her på det seneste, og ja, jeg står sådan i en dum situation, og jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre. Så jeg har lagt YouTube-ting på hylden, sådan at jeg forhåbentlig kan koncentrere mig om at lave de her forskellige livsting her. Altså få styr på mit liv og finde et job, gå i gang med nogle projekter, blive bedre til at programmere og sådan noget der. Og forhåbentlig så kan I hjælpe mig med det, ved at ligesom give mig et job, finde et job til mig. Og hvis I gerne vil kontakte mig, så kommer der al information ned i beskrivelsen selvfølgelig. Så det, når det er ud af billedet, så er det, at, som jeg sagde før, så har jeg ikke så meget tid til YouTube, og det beklager. Det lyder så dumt, når man siger det, men jeg har bare heller ikke haft lyst til at lave YouTube-videoer, netop fordi jeg har haft alle de andre livsting her, som jeg gerne ville have haft styr på. Så derfor, så er det, at jeg ikke stopper med at lave YouTube, jeg sætter det bare på hylden, og jeg ved ikke, om I forventer videoer af mig hele tiden, men jeg er stadigvæk i gang med at lave de her anmeldelser af YouTubere, hvilket fører mig til det næste punkt. Fordi at jeg ikke har følt, at mine anmeldelser af YouTuber bliver egentlig brugt til noget. Der er nogle gange, hvor man tænker sådan, det her det er fedt at se, at der er nogen, der faktisk har taget det til sig og sådan noget der. Og man ser også nogle gange folk snakke med hinanden af dem, jeg har anmeldt. Og det er mega fedt at se, men det er det, jeg gerne vil spørge jer derude omkring. Alle jer, der er blevet anmeldt, alle jer, der er blevet shot out ud til, eller bare generelt jer, der ser mine videoer, ser I de videoer og de kanaler, jeg anmelder overhovedet? Fordi jeg føler ikke, at det ligesom er blevet mere populære, eller blevet mere set, eller mere anerkendt. Og jeg synes bare, at når man laver de her anmeldelser her, så bruger man rigtig meget tid på at kigge på kanalerne, og man ser ikke bare 2-3 videoer, man ser sådan hele kanalen igennem, man ser på, hvad det egentlig gerne det vil lave, og sådan noget der, man tænker, okay, man kan godt se, hvad du er ude på, og sådan noget der, men så kommer der nogle feedback på den måde, og sådan noget, og det bruger jeg rigtig lang tid på, faktisk. Og jeg synes også, at jeg bruger rigtig lang tid på at lave de her anmeldelser af YouTubere. Og hertil, der er det, jeg gerne vil sørge for, at det bliver brugt til noget. Altså, I føler jeg, at det bliver udnyttet godt nok. Og ja, det er det, jeg gerne vil spørge jer derude omkring. Altså, benytter I jer de her anmeldelser af YouTubere til noget som helst, eller tænker I bare, jamen, hey, det er sgu da mega fedt at se, at du har lavet en anmeldelse af mig. Tak for det. Og så går de. Det kan godt være, at I får noget ud af det, men det er ikke fordi, at det kommer synderligt videre, end det, jeg havde regnet med. Det kan også godt være mig. Jeg ved det ikke. Jeg har bare følt, at det har været sådan her, som jeg har. Altså, det ikke blev brugt til noget som helst. Så det kan I lige svare på nede i beskrivelsen. Eller undskyld, nede i kommentarsektionen, mente jeg. Og det er jo bare det, jeg vil snakke omkring. Så jeg håber, at I kunne lide den her video, og selvfølgelig, jeg skal nok lave de andre anmeldelser her. Det tager bare lidt tid. Og igen, hvis I gerne vil være med til dem, så skriv i den første anmeldelse af YouTuber, som jeg har lavet. Det kommer længe ned i beskrivelsen. Og jeg vil skrive til jer, hvis jeg skal bruge, eller når I kommer på de her anmeldelser af YouTuber her, så skriver jeg til jer på den video der, i som svar, så hold øje med den. Jeg ved ikke, om Google de vil notificere jer omkring det, men det håber jeg, de gør. Og hvis det ikke gør, så skriv det lige, fordi at jeg ved det ikke. Og det ligner, hvis det gør. Så hvis I kommer med på anmeldelserne af YouTubere, så er det, at jeg skriver til jer på den første video, jeg har lavet. Så der kommer en link ned i beskrivelsen, så kan I tjekke den ud. Så
Jeg vil sige tak, fordi I har set med, og jeg håber, I vil hjælpe mig, og vi ses til næste gang. Peace!